Plastikposer, prøv, vi laver plastikposer, som kan købes i alle supermarkeder over hele landet, og så går overskud til Røde Kors. Hvis der nu var en af os, altså, jeg har det jo sådan, at hvis det går til et godt formål, så vil jeg gerne være nøgen. Ja. Eller vi gør det med meget strange med sådan serie og sætte dem fuglen. Ja, det synes jeg er en virkelig god idé. Ja. Det synes jeg er en virkelig god idé. Hvad hvis vi lavede en plade til fordel for Røde Kors? Jeg har snydt lidt. Hvis vi lavede en plade, hvor jeg for eksempel sang julen ind sammen med far, Nikolaj Preben, sang julen ind. Jo, men det er ikke så meget med julen at gøre, Nikolaj. Altså, jeg synes, vi skal tage slatko. Slatko. Men jeg kan godt sige noget. Det synes jeg er bedre. Så kan vi synge påsken ind, så kan vi have påskehuer på. Eller Jeg kan se, der er noget galt i at være nøgen, hvis det går til et godt formål. Det kan virkelig ikke. Jeg synes, du skal være nøgen igen. Det synes jeg, du skal være. Du har kroppen til det. Hvorfor skulle du ikke være det? Hvis en af os har det. Sonja, hør nu her. Du skal ikke være nøgen. Folk gider ikke se dig være nøgen mere. Vi skal finde noget, der sælger. Plastikposer! Nej, kæft, noget der sælger, du siger det selv. Må jeg godt sige det nu? Må jeg godt sige det? Nu har jeg så ventet med det her. Giv mig 5 minutter, prøv at se. Bum, så har jeg den. Så lader jeg rullefald lige ind i kassen. Red katten! Red katten! Red katten! Red katten? Det er Røde Kors, Mads. Ja. Hvad? Ja. Du har læst på lektionen, eller hvad? Røde Kors, at det er fuldstændig det samme, altså. Det er latterligt ikke at bruge det her, hvis så en af os, der kan det. Hej, det er godt, du ringer. Jeg sidder og venter på, at du skulle ringe. Ja. Nå, det er korporisten. Vi skal takkes om mennesker, der får hængerestat. Klokken 16. Og det fungerer. Det fungerer. Hvad nu, hvis man laver en plakat, hvor jeg så har noget let undertøj på, som det her? Sonja. Det er da bedre end de der plastikposer. Ja, okay, prøv at plastikposerne, de holder ikke. Nej, plastikposideen er ude. Hver gang du køber en Røde Kors plastikpose, går der 1 krone ubeskåret til Dansk Røde Kors. Du kan også hjælpe ved at købe en Røde Kors t-shirt hos